Hej, jeg hedder Emil, og jeg sidder til dagligt her inde i Stege og klipper musikvideoer. Men den 1. og 2. december, der kommer jeg ud i Mønhallerne til Action Weekend og skal lave video med jer. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Så hvis I ser mig derude med et kamera, så skal I bare komme over og sige hej, og så kan det være, at jeg laver et lille interview med jer. Så, men i mellemtiden kan I gå ind og se noget om de andre ting, jeg laver her, hvis I følger linket. Og glæder mig til at se jer. Hej.